Vi har levet længe med corona. Vi har vendet os til den, og rigtig, rigtig mange danskere har både jo fået vaccinen, det er vi taknemmelige for, men også rigtig mange danskere har haft coronasygdommen, det jeg selv har haft, det er der rigtig mange af os, der har haft. Vi ved bare også, at den her virus, den muterer. Den kommer tilbage igen. Så vi skal gøre det, vi ved virker, og vi skal handle på forkant. Og vaccinen, ja, den beskytter jo dig selv og dine nærmeste. Den er også med til at beskytte vores sundhedsvæsen. Ja, altså jeg vil sige, overordnet set, så fik vi nok som eksperter ikke kommunikeret klart nok ud, at vaccinerne var primært rettet mod at forhindre alvorlig sygdom hos den enkelte, og ikke i så høj grad mod smitte. Og vaccinen, ja, den beskytter jo dig selv og dine nærmeste. Den er også med til at beskytte vores sundhedsvæsen. Vaccinerne var primært rettet mod at forhindre alvorlig sygdom hos den enkelte, og ikke i så høj grad mod smitte.